Dagens video, ligesom enhver anden video på denne kanal, vil kun blive set af en meget lille procentdel af abonnenter, ikke over en fjerdedel af 1%. Desværre er de fleste af jer blevet afhængige af Snapchat, TikTok, Instagram og endda Facebook på grund af tiltrækningen af korte videoer, som I ikke kan lade være med at bladre igennem. Målet med at opfinde uendelig scrolling var at gøre livet lettere for brugerne, men desværre er mange mennesker på grund af denne opfindelse blevet farligt afhængige af modstridende doser af følelser på grund af de forskellige emner, der tilbydes af korte videoer. Amerikaneren Asa Raskin, opfinderen af denne funktion, fortrød sin farlige opfindelse og undskyldte over for menneskeheden. På grund af faren ved hans opfindelse blev den kaldt internettets krudt. Konstant gennemsøgning af dusindvis af korte videoer med forskelligt indhold skader alvorligt den menneskelige psyke, forstyrrer vores hormonelle og følelsesmæssige balance og får os til at blive psykologisk desorienteret. Dette kan forvirre os og gøre os usikre på, om vi er glade eller triste, optimistiske eller pessimistiske, afslappede eller trætte. Hvis du spilder timer hver dag på at se korte videoer med forskelligt indhold, er du i en virkelig alvorlig situation, og desværre vil dit liv ikke forbedres. Jeg råder dig til at disciplinere dig selv ved at undlade at se korte videoer i lange perioder om forskellige emner. Hvis denne beslutning er svær for dig i øjeblikket, råder jeg dig til at mindske skaden ved at reducere din seertid og fokusere på et emne per session ved at se videoer fra en bestemt kanal. Det er bedre at lede efter lange videoer, der kan gavne dig i dette liv eller det næste. Må Allahs fred, barmhjertighed og velsignelser være over dig.